Rytteriet har i efterforskningen af tidligere økonomiminister Bent Bentsens lemfældige omgang med gaver, jagtrejser, golfrejser osv. fundet denne telefonsamtale fra den 4.4.2008 mellem Bent Bentsen og hans kone. Hallo, det er Bent Bentsens telefon, det er Bent Bentsen. Ja, hej Bent, det er din kone. Hvor er du henne? For helvede, jeg har den lige på kornet, skatter. Hvad er det, du har på kornet? Dyret, skatter, dyret. Jeg elsker at kratte emme og skyde dyr, du. Når bare det er gratis. Yes, jeg fik den, skatter. Øjeblik, skatter, øjeblik, du. Hallo, du der, synes du. Ja, nej, det er dig, jeg taler til. Giver du lige køre min riffel hjem, du? Hey, pas nu på, Bent. Det er sgu da lige meget, skatter. Det er jo gratis, for fanden. Nej, for helvede. Hvor fanden er min nye BMW, du? Nå, der var den. BMW? Har du fået motorcykel, Bent? Ja, skatter. Nu kører det kratæme, du. Det her, du. Det er fandæme toppi, du. Jeg elsker, når det er gratis. Jau! Det er pas nu på, Bent. Ja, ja, skatter. Det er jo kun gratis, så længe man er minister, jo. Hvor er det nu henne, Bent? Nu er jeg på golfbanen, du, og det her, du, det er godt nok op på toppen, du. Jeg elsker at kratte af, men når det er gratis, du. Shit! Hvad skete der, Bent? Ej, jeg kom til at smage en rugeskat. Kører du på bimmeren igen nu, Bent? Kan du ikke betale for rugen? Jeg skal ikke betale noget selv, skatter. Jeg giver kun, hvis det er gratis, du. Nå, for satan, du. Når jeg lægger på nu, skat, du. Politiet er lige hældende på mig. Men det er da lige meget, Bent. Du kender dem alle sammen fra gamle dage. Det er sgu da også rigtig, skatter. Det er sgu da bare toppe at tænke på, du. Nej, jeg elsker kratæmme, når det er gratis, du. Men det ved jeg da godt, Bent. Men hvornår kommer du hjem? Første gang i næste uge, lille skat, du. Og ved du hvad? Så kan vi to køre rundt i en masse biler, jeg har lånt hele weekenden, du. Helt gratis, du. Du ved, skat, jeg elsker kratæmme, når det er gratis, du. Når vi ses, skatter, du. Jeg tager brunsviger med hjem, du.